Ryg er en forening for mennesker med rygmarvsskade og for deres pårørende. I Ryg arbejder vi for at forbedre forholdene for vores medlemmer. Vi formidler viden og erfaring, og vi hjælper og støtter hinanden. Ryg er en specialkreds i Dansk Handicapforbund, som er en organisation for mennesker med bevægelseshandicap. Et medlemskab af Ryg er lig med medlemskab af 2 foreninger. På Rygs sommerkursus og weekendseminarer er der hjælpere til rådighed, som gør alt muligt for alle. Altså, jeg lærer jo en masse folk at kende, som jeg også har kontakt med i løbet af året på Facebook og på med sms'er og sådan noget. Og så er det jo bare fedt, altså at gå rundt og have det helt vildt sjovt med en masse andre børn, så det er jo fedt. Ryg er for alle, uanset alder og omfanget af rygmarvsskaden. Vores medlemmer er børn, voksne og ældre. Nogle sidder i kørestol, andre er gående. Nogle er både og andre har et helt usynligt handicap. Jeg er 26 år, kommer fra Aarhus og har været rygmarvsskadet i omkring 7 år. Jeg har både været på weekendseminar og selvfølgelig her på seminaret her i sommeren. Man kommer til at kende mange, og så giver det sådan en, det giver mere erfaring, hurtigere erfaring, end hvis man selv skulle finde det. Vi har tit brug for at føle os lidt af et fællesskab. Nogen at spejle sig i. Det synes jeg er meget vigtigt, i hvert fald i starten. Er du nysgerrig og stadig lidt usikker på, hvad der kan lade sig gøre for dig, er vores arrangementer en oplagt chance. Har du lyst til at udfordre dig selv, har Ryg mange aktiviteter, hvor du kan afprøve dine muligheder. Sådan! Det er godt at være blandt ligestillede. Fællesskabet er fantastisk, og erfaringsudveksling er meget lærerigt. I Ryg bliver du accepteret og lærer at acceptere dit handicap. Du er velkommen i Ryg, både hvis du har en rygmarvsskade af pårørende, eller hvis du bare gerne vil støtte Ryg enten økonomisk eller via din arbejdskraft.